Welcome to my world. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en mand, der godt kan lide ænder. Ja, ænder i alle afskygninger, og det er altså ikke dem, der går rundt ude på gårdene, kan jeg godt slå fast med det samme. Han er nemlig galleriejer her i Randers, hvor han sælger kunst med ænder på, og det skal I høre meget mere om lidt. Galleriet hedder Disneyaner, så kan I måske gætte det. Hans navn det er Niels Munk Werner. Velkommen til, Niels. Jo, mange tak. Mange tak. Og det her med ænder, har du altid haft en forkærlighed for ænder? Ja, det må man jo sige. Jeg er vokset op med dem, kan man sige. Det er med Anders Sand & Company helt fra de aller tidlige barnsben, så at sige. Så ja, det er kommet ind på den nærmeste med modersmælken. Og hvad er det, at det, altså nu ved jeg, at det er jo noget fra barnsben, det er det for de fleste også, men hvad er det, de her ænder, de gør ved dig? Altså hvad er det, de gør, at du stadigvæk den dag i dag som voksen mand har interesse for dem? Fordi mange de lader ænderne være, når de sådan begynder at blive teenager, ikke? Og får interesse for piger og hvad det selv er sat efter. Jo, man kan sige, at det skete også for mig. Altså, da jeg også nærmede mig teenagealderen og begyndte at få øjnene op for pigerne, jamen, så blev ænderne også lagt på hylden. Men da jeg så på et tidspunkt så ligesom var så at sige, kommet over teenageårene og skulle til at læse videre på Handelshøjskolen, så tænkte jeg, at jeg skulle have en hobby. Og der kan jeg jo huske, at jeg så i sin tid også, da jeg var lille, også havde samlet på de der Anders Sand bøger. Og så gik jeg så tilbage til den del af samleriet der. Og kom så af omvej også til at skifte over til det, der så i stedet hed Disney Kunst. Med litografier og malerier og så videre. Og det er ligesom, det er jo så det, jeg så har holdt ved. Og hvad er det, der tænder mig der? Jamen for det første er, at det er nogle store kunstnere, som har siddet bagved rent faktisk lavet noget kunst. Kan man sige klassisk kunst. Det kan være oliemalerier, det kan være bronzefigurer, porcelænsfigurer, bare med Disney-ænder. Hvilket er lidt spøjst, men det er jo kvalitet hele vejen igennem. Især Carl Barks har jo også lavet det sted oliemalerier med de her famøse ænder. Og det er altså bare god kunst, og det er glad kunst. Man får et smil på læben af at se på det, og det er ubetænkt alle, der næsten også træder i galleriet med det samme. Der kommer bare smil på læben, for det er det Disney-kunsten, den kan. Den er lys, og den er glad, og den er også meget umiddelbar. Der er ikke noget dybere fortolkning i det. Du får, hvad du ligesom ser på, og så det er så dejligt direkte. Nu nævnte du Carl Barks. Han er jo en af de helt store, hvis ikke den største inden for Anneby, havde han nær sagt. Ja, han er mester. Og som jeg husker, så var det, da han pensionerede sig selv som Disney-tegner, at han begyndte at lave de her oliemalerier. Det kan godt være, at jeg husker forkert. Nej, det er helt korrekt. Det er rigtig husket. Men de andre, der så laver de her Disney-kunst, er det også folk, der har været ansat inden for Disney og har tegnet inderne til både hæfter, blade, bøger og måske endda også til tegnefilm? Ja, det er det. I hvert fald dem, som mit galleri repræsenterer. Det er sådan det primære fokus, vi har i galleriet, det er, at hvis du skal være kunstner hos os, så skal du have leveret til Disney-koncernen i forvejen i et eller andet regi. Om det så er som animator eller tegner til Anders Sand & Company, eller hvad det nu måtte være. Du skal have leveret til dem før, hvor ligesom jeg vil sige, er du god nok til Disney-koncernen, så er du også god nok til galleriet. Så det er sådan den første lille hurdle, du skal over for at kunne komme i stald hos os. Så ja, det er sådan lidt en god blanding, vi har i dag. Vi repræsenterer nogle nuværende animatorer hos Disney-koncernen, og så repræsenterer vi også en tidligere Imagineer, en af dem, der arbejdede for Disneys specialafdeling, der sådan bestod af kunstnere og ingeniører, og hvad det nu ellers måtte være, der tog ud og ligesom var med til at designe for eksempel Disneyland i Paris og så videre. Og så er det så også nogle af dem, der så også både har arbejdet sammen med Carl Barks, men så også har leveret deres egen historie til især Anders Sand & Company tilbage i 90'erne og 0'erne. Og der er selvfølgelig en hel del at vælge imellem, for der har været rigtig mange til at tegne Anneby. Så har der også været flere danske tegnere, der har været inde over at tegne nogle af de kære figurer her i Anneby. Men hvad er kravet for, at de kan komme i spil? Er det, at de har forstand på at lave oliemalerier, som Carl Barks havde, eller kan de også slippe afsted med at lave noget mere enkelt? Ja, altså man kan sige, Disney-kunsten favner jo bredt, og man kan sige, hvis du tager vi repræsenterer en som for eksempel Patrick Bloch, der har arbejdet sammen med Carl Barks i sin tid, som var med, det var ham, som Carl Barks valgte til at tegne Barks' sidste historie, da han selv var blevet, så at sige, for gammel til at kunne være tegner på det, ikke? Så vi har haft nogle, der har arbejdet direkte sammen med Carl Barks, og som også leverer i den her meget klassiske Disney-stil, som også Carl Barks han ligesom er foregangsmand for.
Men så har vi også sådan en som Eric Robinson, som er en lidt mere moderne kunstner, som har et lidt mere vildt antræk, og sådan lidt mere næsten abstrakt kunstner, ikke? Så det favner rigtig bredt inden for de der forskellige kategorier. Det kan godt være, at Disney er en nichekunst, men der er mange forskellige aspekter af den, hvor vi prøver at ramme så bredt som overhovedet muligt. Og ja, så har vi selvfølgelig også fokus primært på de amerikanske kunstnere, fordi det er Disney, det er amerikansk, og det er ligesom der, hvor det hele det kommer fra, ligesom er grundstammen, så det holder vi lidt fast i. Men det er så heller ikke at fornægte, at der selvfølgelig også er andre gode tegnere fra især også Italien og Frankrig og Spanien er der også nogle fra, men vi fokuserer primært på de amerikanske. Og de her ting, I sælger, Niels, for lige at lade os slå det fast, er det både originale tegninger, kunne det være for eksempel, eller er det kun ting, der er blevet skabt som kunstværker, og så er blevet sendt ud som litografier, eller i den stil, hvor man så har lavet 100 eksemplarer hver, eller hvad er rammerne? Vi har det hele, så at sige. Altså, altså nu er Carl Barks her jo desværre ikke mere, så alt hvad han ligesom lavede af litografier og limited editions ligger så før galleriets tid. Så der ligger vi simpelthen og køber ind fra det store udland, second hand. Jeg kender også hans tidligere manager, hun har også været et godt bekendtskab i den henseende. Men det er simpelthen med, at vi så, især med Carl Barks selvfølgelig, køber alt ind, hvad vi kan få, og så har vi også vores egen produktion med vores nulevende kunstnere. Og det gælder altså alt. Det gælder alt lige fra oliemaleri og så ned til limited edition tryk. Og det kan være reelle kunsttryk, eller det kan også være noget finere fine art cyclé tryk. Så vi prøver virkelig at ramme det bredt. Og som noget af det nyeste er vi også gået ind i produktioner af galleriets egne bronzefigurer. Så vi prøver at få det hele med, og så vi har alt lige fra de billigste limiterede tryk, kan man sige, og så op til de helt dyre originale malerier og forstudier og hvad der ellers måtte være imellem. Og det kan være blyantskitser, jamen alt, så at sige. Og hvad prisfastsætter? Nu skal vi ikke snakke de steder priser, for det må vi ikke komme, men hvad er der prissætter værdien på de her ting? Jamen altså, man kan sige, at original kunst vil altid være dyrere end et genoptryk eller et litografi. Det er sådan set grundreglen, og det gælder i alle kunstgenre generelt. Og så er der sådan en devise om, at jo længere tid kunstneren har siddet og svedt over det pågældende værk, desto mere kan det så at sige også være værd. Hvilket især i Disney-regi så gælder nu for eksempel Patrick Bloch med hans oliemalerier, de kan godt nogle gange tage ham op til 5 år, for at han får sådan et færdiggjort. Og det er klart, så koster de også derefter. Men det er ikke originalen, man køber, vel? Jo, det er originalen. Men så der skal man have fået en god bonus derovre. Det skal man. Det kan vi roligt sige. Vi plejer så også, når vi så endelig får et oliemaleri frem, så plejer vi selvfølgelig også at lave en limiteret udgave af det, altså et genoptryk på noget, som han så signeret nummererer. Det udgiver vi som oftest gerne i 50 eksemplarer. Men det er også muligt at købe originalen. Men ja, der skal du have fået en helt stor bonus, som du siger. og det her, altså det er ikke nok, at I sælger det. Du producerer rent faktisk selv tingene også, som der skal ud og sælges. Ja, altså vi har fået lavet det, som nu hedder Gallery Disney Plus Collection, hvor vi ligesom får produceret nogle ting. Nu blandt andet de her bronzefigurer, jeg lige har nævnt, det er også en del af den kollektion, hvor vi så ligesom, og der har man startet helt med at få Patrick Bloch for eksempel til at tegne en skitse op af Anders Sand fra alle 4 vinkler, og så har man så hyret en skulptør, der så har lavet en prototype, som så blev sendt til Danmark, hvor vi så har det bronzestøberi, som så har stået for den videre proces der. Så det har været en proces, der også har taget flere år for at nå dertil, hvor vi er i dag, ikke? Men det er super sjovt. Julepynt laver vi også i begrænset oplag, og det er igen sådan lidt, fordi man kan, og fordi man har fået de rette kontakter til de rette producenter i det store hvide udland, og man så tænker, så prøver vi det, fordi det er sjovt, og fordi det er anderledes. Og sådan en skulptur, Anders Sand, hvor store er de? Jamen, dem vi har fået lavet nu på, de står så også på en stensokkel, men de måler en små 50 cm i højden. Godt og vel. Så det er en rimelig stor klippert. Er det sådan, at man kan sige, at Anders Sand er den klart populærste figur, når det kommer til at købe kunst fra Andeby? Eller det er populærest? Altså, man kan sige, den mest populære, så skal du også snakke om, hvor du så hænder i verden. Altså, hvis du er over i USA, jamen der har de jo et meget stort fokus på Mickey Mouse. Der er Mickey Mouse den største. Så snart du begynder at snakke i Europa, så er det Anders Sand. Ja. Og begynder du at snakke måske de mere hardcore Carl Barks fans og Carl Barks nørder, de vil altså helst have noget med Onkel Joachim.
Og skal man fortsætte lidt ud af generaliseringens brede palet, så vil jeg sige, at især af en eller anden grund har kvinder en stor forkærlighed for fedtmule. Jeg skal ikke kunne sige, men det er... Han er også drømmefyren. Ja, men det er han. Den der happy-go-lucky og altid glade gut, der er sådan lidt også en smule skæv, kan man sige. Ikke? Men jo, så man kan sige, overordnet set i Europa, Anders And. Men så er der sådan nogle små afgreninger og nogle små grupperinger inden for de forskellige andre figurer også. Altså en som Pluto har også en stor fanskare. Hvorimod Mickey Mouse her i Europa er måske ikke så populær endda. Jeg har hørt nogen sige, at han er for kedelig, han er et forståeligt dydsmønster. Der er ikke noget sjov og spræl i ham. Det kan godt være. Det afspejler sig måske også lidt. Det kan amerikanerne godt bruge. Der er alt for meget spræl i amerikanerne derovre, så de vil gerne have noget med lidt mere ro på. Ja, lige præcis. Det skal jo være dydsmønstre. Hele Disney-koncernen har også altid fokuseret på, at det er Mickey Mouse, der skulle ligesom profilere de gode værdier og ligesom være, dydsmønstret, ikke? Men ja, altså her i Europa vil vi godt have noget mere kant. Og der vil vi søge heller ikke det perfekte. Mickey Mouse er på mange måder perfekt, og det gider vi sgu ikke. Det er for kedeligt. Der skal være lidt... Der må godt være noget uperfekt over. Der kommer Anders And meget hurtigt i spil. Anders And og Fedtmule, ja, så vil vi være godt kørende. Og har du selv en favorit? Jamen, det er Anders And. Det er Anders And, helt sikkert. Hvorfor? Jamen, fordi han er jo antihelten et eller andet sted. Og jeg kan også godt selv se mig... selv lidt i ham, ikke? At det der med, at man, ligesom man gør Anders And-historien, starter en hel masse godt op og en masse gode intentioner, og så går det bare galt. Altså, det kan man jo sagtens genkende også fra sit eget liv med som det er. Altså, Anders And, jo, han er, altså, hvis man skulle omsætte en figur i Anneby, som siger, hvem er den mest menneskelige af dem, så er det Anders And for mit vedkommende. Han er så dejlig uperfekt, ligesom alle vi andre. Det kan jeg godt lide. Ham kan jeg identificere mig med. Du har formodentlig kunder over det meste af verden. Det er ikke Correct. Nok for os, der lige tager ned forbi Mirabellevej her, Anders, for at kigge i galleriet. Hvordan har du nået så bredt ud, og hvad gør du egentlig for at få fat i alle de her kunder? Altså man kan sige, nu kommer meget af det af sig selv, fordi det er Disney, vi har med at gøre. Disney er jo i forvejen et globalt brand, hvis ikke måske verdens bedste brand. Så snart du begynder at slå et galleri op med og sige, om jeg sælger Disney-kunst, jamen så bliver du også straks bemærket. Altså man kan sige, det vi har gjort, eller det jeg har gjort primært, det er jo så at oprette min hjemmeside, og så kører den fuldt udelukkende på engelsk, fordi så favner den bare så bredt som muligt, fordi de fleste, de forstår engelsk i et eller andet omfang derude i den store hvide verden. Og så kommer det ligesom af sig selv, fordi når man så ligesom har givet sin hjemmeside det der en international profil, jamen så er det, så tør folk også godt handle der, og tør også godt ligesom komme med ind over. Så det giver bare den aspekt, hvis du kun havde en hjemmeside på dansk, eller jeg har også haft den på dansk og engelsk for år tilbage, men det var ligesom om, at så var den stadigvæk mere gearet mod det danske publikum, og jeg vil jo gerne det store internationale marked også. Så det er kommet lidt mere af sig selv, ikke? Også med, at man selvfølgelig også har været i gang igennem flere år, så folk de kan se, okay, de mener, det skulle seriøst i Danmark med det her Disney, jamen så vil de godt lege med, så at sige. Hvordan opnår man credibility her i starten, når man åbner op for det internationale publikum? Danskerne kan altid tage forbi og hente. Hvordan opnåede du det, og hvad gjorde du for egentlig at opnå den der credibility, som gør, at folk tør handle med dig, selvom de bor i USA eller i Frankrig eller andre steder? Jamen altså, jeg tænker først og fremmest det der med, at jeg blev ved. Fordi i starten, der var der ikke nogen, der ville røre det der med en ildtang. De vidste ikke, hvad det var, der foregik i Danmark. Hvad var det nu for noget? Ikke? Men for det første med at blive ved, og så også når de rent faktisk skrev, især tyskere var nogle af dem, der var med til at komme ombord først, men de var også de mest skeptiske. Så de var sådan lidt, men når jeg nu køber den her bronzefigur, der koster så meget, hvordan kan du så garantere mig, at jeg så kan få den hjem i sikkerhed, og den ikke går i stykker under transport? Ikke? Og når man så ligesom går ind i det her dialog med dem, siger man, hør her, i yderste konsekvens kan jeg sgu selv køre ned og aflevere den til dig personligt, hvis det er. Nå okay, jamen så var det lige pludselig en anden snak, ikke? Og når de så også ligesom kunne få lov ligesom at se en anden, og ligesom også kunne sige, okay, men ham der, han mener det sgu seriøst, og han er sgu egentlig okay, ham kan vi godt handle med. Jamen så spreder rygtet sig også lidt på den positive måde, kan man sige. Jeg har også altid været hurtig til, hvis der er nogen, der fx har modtaget en beskadiget vare, jeg har også været hurtig til at samle op på det og sige, okay, det må vi finde en løsning på. En ny vare, eller hvad det måtte være, hvad vi kan gøre for at gøre dig til en glad kunde igen. Ikke? For det er vigtigt, at man især i starten som proces altid har glade kunder, og det er uanset hvor i verden de er. Fordi hvis der først er et brødent kar, jamen, så spreder det sig hurtigt.
med en stor utilfredshed. Så det har været fokus i starten. Behandle kunderne rigtig seriøst lige fra start af, og så sørge for, at de altid er glade. Så kommer det så småt af sig selv. Jeg tænker, det må være lidt svært som samler, og så lige pludselig producere og sælge. Der må være meget, hvor du skal stille et eksemplar til side til en selv hver gang. Så har du ikke noget at sælge af. Hvad gør du i sådan en situation? Det må være svært. Ja, men det er det også. Det er det også. Det er virkelig svært, og jeg er ikke god til det der med egentlig at lægge til side til mig selv. Og det burde jo være bedre. Der er mange ting, også tit det med at få fra mine nulevende kunstnere, som jeg selv har været involveret i produktioner, hvor jeg står og tænker, den skal også hjem og hænge, men det er sådan lidt, nej, jeg skylder jo også min kunstner den professionelle courtesy der, og så også rent faktisk sætte værket til salg, og det så sker der, så bliver det også solgt. Og så står man der og tænker bagefter, jamen det var et godt salg, men man er også en smule tom indeni, for især nu med sådan som med Patrick Bloch, et af hans oliemalerier, når man sælger et af dem, så ved man, der kan godt gå 5 år, inden du får et nyt fra ham, ikke? Så det, så jo, der er der. Altså, man kan sige, man har den luksus, at man nogle gange kan rotere lidt i det, så tager jeg måske noget af det der, noget fra galleriet, jeg hænger hjem på væggen i privat, og nyder det der lidt, men jeg burde være bedre til også selv at sige, jamen den her, den er ikke til salg. Det er min kone, hun er sikkert rigtig god til det. Hun er sjovt nok så kæmpestor Mickey Mouse-fan, så hver eneste gang jeg får noget virkelig lækkert Mickey Mouse, så er det ligesom om, den ikke rigtig kommer ud og starte rampen i galleriet, så ender det tit derhjemme. Det er lidt sjovt. Ja, og det her med Disney-kunst, er det en god investering? Vi hører meget om her, nu er det krisetider, og folk investerer i rødvin, eller champagne, fordi så stiger det trods alt i pris i løbet af de næste 10-20 år. Hvordan er det med Disney-kunst? Er det noget, man køber med hjertet, fordi man vil have noget smukt at se på? Eller er det også noget, man går ud og køber som en investering, fordi man så regner med, at om 20 år, så vil det være mere værd? Og er der noget, der viser, at det er mere værd efter 20 år? Ja, altså man kan sige, som jeg vil sige i forhold til alt kunst, så skal man først og fremmest købe med hjertet. Køb det, du kan lide at se på. Lad det være det primære. Men når det så er sagt, ja, så er Disney-kunst også en super skarp investering. Altså jeg har jo folk, der også er kommet i galleriet og så videre, måske lidt med næsen i sky og sagt, ja, men hør, det er jo ikke Asger Jorn det her. Så siger jeg, nej, men vi kan også vende om at sige, hvor mange fans er der, Asger? Hvor mange investerer i Asger Jorn på verdensplan? Jamen, skal vi sætte det højt og sige, det er måske 1 million mennesker, der synes, at Asger Jorn, han er investeringsværdig, ham vil de godt have noget hængende af med. Så kan vi nok sige, hvor mange Disney-fans er der? Jamen, der er jo ikke længere måske millioner, det er måske en lille, måske 300-400 millioner, 500 millioner, måske en lille milliard, der godt kan lide Disney. Og har du så også noget kvalitets Disney-kunst, som der heller ikke findes særlig meget af, jamen så begynder du at være rigtig godt på vej. Og det er jo også det, vi har oplevet i galleriet. Det er jo gået fra at være en lille hobbyprojekt til næsten at overtaget og være totalt fuldtids i dag, fordi det bare render så stærkt. Og det gør det i alle kunstgallerier. Det er originale kunst, reproduktion, limited editions og bronzefigurer og deslignende. Der er bare kæmpestor efterspørgsel på det derude, og den bliver ikke mindre. Og jeg vil sige, især efter de diverse finanskriser, vi har haft, så har folk også lært det der med at sætte pengene i aktieobligationer og lade dem blive stående i banken. Det er måske heller ikke altid der, man får det største afkast på det. Nej, så er det måske meget sjovt at investere i en eller anden originalland, der så også ligesom kan tage fra. Og man kan sige, nu skal der heller ikke være fokus på priserne, men i sin tid, hvor jeg købte det første maleri af Patrick Bloch, det er 12 år siden, jamen det gav jeg den fyrstlige sum af 18.000 kroner for et oliemaleri der. Der stod folk i min stue og sagde, du er en idiot, det bliver aldrig til noget. Der gik 3 år, så fik jeg solgt det oliemaleri videre for 3 gange mere, end hvad jeg selv har givet for det. Og i dag, hvis skal du købe et oliemaleri af Patrick Bloch, jamen så kan du tage de 18.000 kroner der, og så kan du sætte et 0 mere bagpå. Så er du i gang, men ikke i mål. Så jo, der er sket meget. Så der sker noget i hvert fald på de originale, og også på reproduktionerne, siger du her. Ja. Fordi det, som jeg tænker som en mand, der ikke har særlig meget forstand på kunst, det var, jamen, sådan en plakat, den kan jo altid blive trykt op igen jo. Selvfølgelig så kan den ikke passe ind i nummereringen. Den kan ikke være, hvis den først nummereret 1-50, så går det selvfølgelig ikke vel, men selve maleriet kan man jo sagtens få som plakat. Ja, du kan få den som plakat, men du kan, hvis vi snakker for eksempel Carl Barks litografier, så var det litografier trykt efter den helt gamle klassiske tradition, hvor de så bare brugte metalplader i stedet for stenplader. Og det vil sige, der er altså et stykke luksus, eksklusiv papir, der så har været igennem trykkeprocessen måske 24 gange med 24 forskellige farver.
den del, den kan du ikke genoptrykke i dag, eller ved bare plotte det i en printer. Det kan ikke lade sig gøre. Vi har prøvet, men du kan ikke ramme noget, der er på samme måde i dag. Vi har især Carl Barks' luksuslitografi er jo også med guldprægning i, og sådan en guldkant rundt. Og den har vi også forsøgt at prøve at genskabe, fordi vi for et par år siden gerne vil lave et hyldestlitografi til Carl Barks, hvor vi tænkte, at det skulle være goldplate, også med sådan en guldkant der rundt om. Og 9 ud af 10 af de trykkerier, som vi gik til, de sagde, det kan vi overhovedet ikke navigere. Vi ved ikke, hvordan de har lavet det dengang, så de må strække våben. Vi fandt så nogen, der kunne lave noget, der lignede, men det var slet ikke på samme niveau. Så jo, du kan måske godt lave et genoptryk, men det vil aldrig blive lige så godt som de rigtige Disney produktioner, de rigtige Disney-litografier, og du vil heller aldrig få Carl Barks' signatur direkte på papiret jo. Og det er også ligesom det er den der helhed, der gør, at kunsten den så at sige stiger. Og det har været heldigt, at vi har kunne se nogle af billederne fra det galleri, mens vi har siddet og snakket, og seerne har kunne se det i hvert fald. Ja. Nu skal vi tilbage i tiden, Niels, fordi vi skal tilbage til dengang, du var en lille dreng, og første gang fik øje på Anders Sand. Hvornår var det? Jamen, det er jo svært at sige lige hvornår, men altså, jeg tænker, at jeg har fået stukket Anders Sand & Company i hånden, da jeg har været måske 4 eller 5 år. Og så er det så ligesom, så har man så fået det troligt hver uge derefter, kan man sige. Men der, hvor det ligesom, vores samlergenet, det tog fart, det kan jo stå til min 10-års fødselsdag, hvor min mor, hun gav mig Anders Sands guldbog nummer 3, og siger så til mig sådan, at have en henkast af det. Hun fandt den der bog, og jeg synes også, det var en smuk bog, og med et oliemaleri af Carl Barks på forsiden, og nogle rigtig gode udvalgte Carl Barks historier. Den var bare helt perfekt. Og så min mor, hun siger så til mig, og vi skal nok også få fat i de 2 sidste bøger, de 2 andre, nummer 1 og nummer 2, så du har den komplette samling. Og jeg tænkte, jamen, det lyder som en rigtig god idé. Og så glemte vi alt om det projekt, indtil jeg en dag åbner, jeg tror nok, det er Lommeanden, der går nogle år efter, hvor jeg så kan se, at der var sådan en reklame i fra Anders Sands guldbog nummer 7. Og så gik den store jagt, fordi så var det kun 2 bøger, vi manglede. Nu lige pludselig 6 bøger. Og det var altså fra tiden før, der var noget, der hed internettet og Google og så videre. Så det var med at købe den blå avis og hjemsøge diverse antikvariater og jeg ved ikke hvad. Ikke? Så der blev samlergenet i hvert fald også kickstartet. Fordi det jo så også kom frem, at især var det guldbog nummer 4. Den var sjældnere end alle de andre, fordi den var ikke lavet i så stort et oplag. Eller hvad der var et eller andet ved den bog, som gjorde, at den var mere eftertragtet. Så det var den store skattejagt. Men det lykkedes mig at få fat i dem alle sammen. Så i dag har du dem alle? I dag har jeg den komplette samling. Og så er der næste problem, der vil man ikke læse i dem, fordi de skal jo helst holde sig pæne og ordentlige og flotte og holde værdien, eller hvad gør man? Ja, altså man kan sige, at jeg må indrømme, i takt med, at jeg kom mere ind i, også blev en ældre, også kom med ind det der med Disney-kunst, så er det altså blevet lidt sjældent, jeg også lige tager sådan en bog ud, og så begynder at læse i den. Jeg ved godt, der findes samlere derude, som de har næsten de har deres samlereksemplar, som skal stå og være totalt perfekt stand, og så har de et læseeksemplar ved siden af. Der har jeg altså kun min egen samling, men i ny og næ, så kommer mine unger der forbi, og så vil de godt lige låne nogle af de der guldbøger. Det får de altså lov til. Så får de lov til at læse nogle af de gamle klassiske Carl Barks. Kan du ikke bare stikke nogle af Anders Sand-bladene fra 2000-tallet? Jo, hvis jeg havde beholdt dem. Men Niels, du samler altså som 10-årig og samler, og så kommer pigerne, vi var inde på det til at starte med her, så kom pigerne lige pludselig i spil, og så blev Disney lagt lidt til side. Ja. Hvornår begynder du så at samle Disney igen og få interesse for det her med, hold nu op, et stort litografi, det er da interessant. Jamen det kommer der omkring år 2000. Deromkring, fordi det er der, hvor jeg begynder at læse på Handelshøjskolen, og så finde ud af, at det er meget godt, og man nu skal til at tage sig en voksenuddannelse, men der skal også være noget hobby ved siden af, noget, som man kan abstrahere lidt fra alle de der tunge lærebøger der. Så kom jeg i tanke om, at jeg havde samlet på de der Carl Barks guldbøger der i sin tid. Og tænkte jeg, så slog det mig, om jeg videre, om ikke også der blev udgivet nogle lige så fine bøger, eller måske endda endnu finere i det store hvide udland, i USA blandt andet. Så jeg begyndte så at gå på eBay, hvad der var kommet frem dengang, ikke? Og kunne så se, at der var altså virkelig kommet nogle virkelig lækre bogudgivelser. Og jeg begyndte også at opsøge diverse internetauktioner, hvor de også har solgt især Carl Barks' specialudgivelser af bøger. Og det var der en anden dansk Disney-samler, som ligesom, han opfangede, at der sidder sgu en anden dansker og byder på det her også. Så han tog kontakt til mig og siger, jamen hør her, jeg kan se, at du sidder og byder på de her Carl Barks bøger, og sidder og overbyder mig. Men jeg siger, hvad med litografier og kunst? Kunne det ikke også have din interesse? Jeg siger, nej, jeg skal ikke tage sammen på Anders Sand plakater, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg siger, hør her, jeg vil godt sælge der 2
Carl Barks tryk, der er signeret og nummereret. Begge to med Anders Sand, og du kan få dem for 500 kroner stykket. Og så tænkte jeg, jamen herregud, selv for en fattig studerende kunne jeg nok godt lige bløde de der 1000 kroner. Så jeg tænkte, det gjorde jeg. Og jeg tænkte, og sagde til min mor, nu har jeg købt nogle Anders Sand-plakater af en eller anden Disney-tosse. Nu må vi se, hvad det så er for noget, der kommer hjem. Ikke? Men da jeg så fik dem med posten, og jeg åbnede en pakke der, der gik der bare en prosa for mig. Det var bare, det var det, jeg skulle, for jeg har aldrig set noget, der var så pænt. Og det var bare et simpelt, sirligt Anders Sand-portræt begået af Carl Barks, ikke? Men det gav bare mening. Altså, der sagde det bare lige, det var den der famøse, næsten light bulb, ikke? Pæren, hvor det hele bare lyste, og det hele bare tænkte, det var og så begyndte du at samle? Ja, og så begyndte jeg virkelig at samle. Det var altså en god investering for den galleri, at sælge for 500 kroner til dig, eller Disney-fan, så du kunne begynde at købe mere fra ham måske. Men nu skal vi springe lidt for tiden, den har det med at gå, Niels. Ja. Du samler en hel masse sammen, og konen siger så, skal det virkelig stå i soveværelset eller noget i den stil. Hvornår får du så tanken om at åbne et galleri, og hvad gør du så i forhold til Disney? Kan man bare åbne et galleri? Er der nogle regler omkring det? Du kan sagtens åbne et galleri, og du kan også sagtens sælge Carl Barks', kan man sige, litografier, ting, der er udgivet i forvejen. Men altså, jeg havde jo også blandt mødt Patrick Bloch, også fundet ham på eBay, og også sådan, ligesom spurgt ham, har du ikke nogen, der repræsenterer dig? Ej, det havde han ikke. Så siger, det vil jeg gerne gøre. Det vil godt repræsentere dig. Og så siger jeg, og jeg tænkte, hvis jeg har en kunstner, en nulevende, og jeg så også ligesom kan supplere op med Carl Barks, så skal jeg starte et galleri. Så jeg skriver til Disney-koncernen og skriver, at jeg skal starte et galleri, og jeg repræsenterer Patrick Bloch, og ham vil jeg gerne til at lave kunst sammen med og udgive limited editions. Og Disney de svarer tilbage og siger, det er rigtig fint, men tak, men nej tak, du skal ikke til at lave en hel masse limited editions. Vi ved ikke helt, hvad det er, du har gang i, og det er en sød tanke, men vi siger pænt nej tak. Og jeg blev helt skuffet og måtte gå tilbage til Patrick Bloch og sige, det bliver ikke til noget. De gav os ikke lov. Og så gik der ikke lang tid derefter, hvor jeg så ser den der famøse film En Verden Udenfor, med en fængselsindsats, som også bliver ved med, at han får lov til, han vil gerne åbne et fængselsbibliotek, og bliver ved med så at skrive til den lokale kommune, for de skal sende ham bøger, og der bliver han ved med at få et afslag, hvor han siger, at han sender et brev, var det 1 gang om ugen. Og så tænker man sammen, at det er det, jeg skal gøre. Jeg skal ikke bare tage det første nej for gode varer. Så 1 gang om ugen blev jeg ved med at sende nogenlunde den samme mail til Disney. USA eller i Danmark? Det var Disneys hovedafdeling, den ligger så i Sverige. Ja. Og jeg blev ved med at sende den samme mail. Nogle gange med små tilretninger, og efter, jeg tror, der gik 4 år. Så vendte de tilbage og siger, hør her Niels, tak for alle dine mails. Siger, nu skal du høre, at du kan aldrig nogensinde få en hovedlicens hos os, fordi der er nogle bestemte krav, som man ikke opfylder. Det er noget med produktionsantal blandt andet. Du skal producere 5.000 enheder, og du vil gerne lave 50 litografier. Det kan aldrig harmonere. Og så siger man, hør her, der er nogen i Tyskland, som har den hovedlicens, som du rigtig gerne higer efter, og de kan nok udstede dig en underlicens. Så nu får du deres kontaktoplysninger her, og så vil vi aldrig høre fra dig igen. Vi gider ikke høre mere fra dig. Og så tænker jeg, okay, men så må jeg jo sætte mig ned og ligesom skrive mit livs mail til dem nede i Tyskland, og fortælle dem, hvad det var, jeg gerne ville med det her. Og det var en lang mail, og jeg med al min passion helt ud i det her, og fortalte dem om Patrick Bloch, og hvad vi gerne ville, og alt det der. Og skriver så til dem, og jeg får bare svar tilbage, der siger, men vi er friske. Så de havde nogle meget specifikke små krav, som de sagde, du må ikke gøre sådan, og du må ikke gøre sådan. Og du skal selvfølgelig også huske at betale vores licenspenge til tiden, men ellers så kan du bare gå i gang. Og så kørte vi. Det er en fantastisk historie. Og hvornår var det, du åbnede galleriet første gang, efter du havde fået... Du åbnede formodentlig galleriet, før du fik lov til selv at producere, tænker jeg? Ja, det gjorde jeg. Altså, jeg startede selvfølgelig ud med Carl Barks primært først, så det har været en 2006-7 stykker, begyndte jeg så småt og online, og så havde jeg noget. Åbnede jeg det første gang fysisk. Jeg har det været tilbage i en 2009. Og så har vi selvfølgelig flyttet lidt rundt, indtil vi har fundet vores faste lokalitet nu her i Randers. Har du åbent efter aftale, eller er du åben på faste tider hos dig? Altså lige primært kører vi nu åbent efter aftale, men på så at sige kundens præmisser. Så hvis man gerne vil komme og se Disney-kunst onsdag aften kl. 22.30, så åbner vi galleriet onsdag aften 22.30. Så vi er meget fleksible, når det gælder vores åbningstider. Lad det være ordene. Tusind tak, fordi du kom forbi.
Mange tak, fordi jeg måtte. Og til jer vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Won't you come on in?